garden, der lige pludselig kommer løbende, og Beredskabsstyrelsen, som også sender en deling. Så inden for 1,5 times tid, der er vi jo 60 mand til at redde værdier ud. Midt i Københavns gamle bydel står en af Danmarks mest ikoniske bygninger. Københavns Børs. Stenhuggerne Hans og Lorenz van Steenwinkel udformede bygningen, og da Lorenz døde i 1619, så færdiggjorde Hans arbejdet. Og Børsen blev et symbol på en politisk og økonomisk magt, der i århundreder har været hjertet af den danske handel. Med sit karakteristiske dragespir, majestætiske facade og dens historiske betydning har Børsen været vidne til både op- og nedture, krige og triumfer. Men den 16. april 2024 blev Børsen ramt af en brand, der satte hele den danske kulturarv på prøve. I løbet af kun få timer blev store dele af bygningen ødelagt. Et tab for både dansk erhvervsliv og kultur, som ikke kan erstattes. Jamen det første, vi hører branden, det er, sidder vi ude på kontoret ude i Hvidovre. Vi er lige mødt ind klokken 8, hører om den 8:10. Og har lige overtaget vagten klokken 8. Og har faktisk en lille joke med vores økonomidirektør omkring, at jeg skulle lave nogle fakturer og lige lave noget kontorarbejde. Og hun skriver lidt i en joke i en sms, så må vi håbe, at det ikke brænder. Og 3 sekunder efter hun har skrevet den, så tikker der en besked ind på min telefon fra Twitter, hvor Hovedstadens Beredskab twitter, at de er mødt i Slotsholmsgade til kraftig røgudvikling for tag. Og sådan rent miljøskademæssigt klikker jeg ind på Ekstrabladet, og det første, jeg bliver mødt af, det er, at Børsen brænder. Det her, det er jo Børsgangen. Den gamle Børsgang, hvor blandt andet Tigtens kontor lå hernede. Der var jo selvfølgelig værdimæssigt meget at skulle tage sig af. Meget kunst, kultur, designermøbler. Det er jo også her, direktionen sad for Dansk Erhverv. Børsen blev opført under Christian den 4. som en del af hans vision om at gøre Danmark til en handelsstormagt. Med sin placering ved havnen skulle bygningen styrke København som et internationalt handelscentrum. Og Børsen blev et samlingspunkt for købmænd og handel, og den kom til at symbolisere Danmarks økonomiske ambitioner i det 17. århundrede. Jamen det første, der skal ordnes, er jo selvfølgelig at redde de værdier ud. Både der har en høj værdi, men også det Dansk Erhverv ønsker at redde ud. Så det er vores første fokus, og det bliver også effektueret igennem den her værdiredningsplan, som kommer i spil efter 1,5 times tid herinde. Der går de første mange timer med den del. Vi får jo eksperthjælp ind fra garden, der lige pludselig kommer løbende, og Beredskabsstyrelsen, som også sender en deling. Så inden for 1,5 times tid, der er vi jo 60 mand til at redde værdier ud. Sideløbende med den indsats prøver vi at begrænse vandudbredelsen i den bygning, man formoder på det tidspunkt kan reddes. Og så det her med, at vi skal huller op i konstruktionen for at lette vandtrykket i den, ikke? Så alt vandet det endte hernede, så kunne vi suge det op og pumpe det ud. Så var der en helt gulvet med vafler, hedder det faktisk, sådan henad. Alt det vand, der har lagt der, ikke? Et af målene med indsatsen, det bliver, at facaderne skal blive stående, som de var. Og det begynder man selvfølgelig at fokusere på sideløbende med den her værdiredningsindsats.
hvordan man får stabiliseret både stillads, skråstreg, de her facadevæg. Det er jo ikke nogen hemmelighed, at den er meget varmepåvirket, og de hælder. Så det har vi nogle arkitekter, som har projektet i forvejen hos Børsen, og vi er nogle tilkaldte statikere og ingeniører til at hjælpe os med at få lavet nogle udregningsplaner om, hvordan vi kan stabilisere på det eksisterende stillads. Det er svært at sammenligne den her brand med nogen andre, der har været i København, og jeg har været med til. Man kan sige, at vi var med under Vandløsebranden, da den brændte. Men der var ikke så meget værdiredning i den, for den udviklede sig rigtig hurtigt. Så der er ikke decideret nogen paralleller til løsørehåndteringen af Børsen. Hvilket gør det meget unikt. Det her, det var det skattekammer, som var en af de første ting, vi satte ind på. Det var her de største værdier, de var. Så det var en af de første steder, vi satte ind. Det var jo et rum, der er muret op mod i lofter og vægge med en ordentlig sikkerhedsdør i, men da vi kommer ind, der ligger 5 cm vand på gulvet, og det drypper stort set fra alle lofter. Derfor så var det vigtigt at få tingene ud derfra. Men det her, det receptionsområde, det var et af de steder, hvor vi ikke kunne gå til. Det var ligesom vores sikkerhedszone langt hen i projektet, ikke? Og det er her, vi helt sikkert kan se det billede af den kogle, der blev revet ud til sidst. Den lå op på trappen her, mens det var jo flammehav rundt om den. Ja, man kan sige, at vi kører jo sammen med beredskabet på andre brande i København. Og der har samarbejdet altid været godt, men det har været exceptionelt godt her. Vi har ligesom forstået hinandens pladser i opgaven, og alle har hjulpet til. Så det har været rigtig godt. Og så selvfølgelig rigtig, rigtig meget bygningsredning i de her flotte værelser. Kan vi se de der lamper. Det er jo nogle, vi klippede ned, mens der lå røg op under loftet, for at redde dem. Der var designerlamper overalt heroppe. Så det var blandt andet også en del af værdiredningen. Det var at gå og klippe wirene af på dem og få dem herude herfra. Det var før vi vidste, om den her del ville blive reddet eller ej. Det er tømmerens nummerering af alle brædderne. Og det er vel at mærke brædder, der ligger inde i konstruktionen, og ikke nogen, der er synlige. De bliver også gemt. Så der har stået en tømmer herinde og skrevet samtlige numre ned og har dokumenteret, ikke også? Og så bliver det sendt derned til opbevaring. Og det har man gjort på lofter og vægge og jamen, basically alt, hvad der har været, ikke? Hele vejen ned igennem. Hvordan man har prøvet at ligesom få det hele med, ikke? Ja, det er et kæmpe arbejde. Ja, det er vildt. Voldsomt. Ja. Børsen har overlevet århundreder af kriser, og historien viser os én ting. København bygger videre. For Børsen er mere end bare mursten og træ. Den er et symbol på handel, stolthed og dansk historie. Og det vil stå her igen. Men det ser jo helt vildt ud. Imponeret over, at man kan redde så meget, ikke? Men det er jo vanvittigt syn. Ja. Der er jo ikke så meget at sige om det her. Det er jo, børssalen lå jo her ovenpå. Statusen på vores indsats som meget de første 3,5-4 døgn har jo selvfølgelig været, at vi har reddet den danske kulturarv ud og kørt videre til Nationalmuseet. Men i forhold til driften af dansk erhverv, er vi oppe på at have reddet over 900 paller løsøre ud af bygningen, og det dækker jo elektronik og designermøbler og kontormøbler og kontorartikler og diverse. Inden for en lille uge havde vi allerede 150 kontorpladser klar, som kunne leveres tilbage til deres genhusningsadresse.
der var rigtig mange ting at holde styr på, men har også rigtig mange dygtige og gode kollegaer, der hjalp til og sprang til og var med på mit hold til at redde de her ting ud. Så man kan sige, at den sparring, der har været polygonmedarbejderne iblandt, har også været med til, at vi har kommet ud med det her resultat.